Jo, det er deres skelet. De har jo ikke en lovgivningsvogne, som de har. De binder rundt om cellerne, der laver de deres celle overflade, det er fiber. Og det binder det sammen med cellen ved siden af, og så bliver det sådan en stiv struktur, så vi får et andet sprog. Det er helt ekstremt, det er jo træ. Træ er en masse af fiber. Så det kan blive flere 100 meter op. Det er fiber. En fiber, sådan som de ser ud, jeg kan ikke mere på det billeder, for det er lidt svært. Nu gider jeg ikke tegne sekskant, når du tager så lang tid, så jeg tegner bare cirkler. Men cirklerne er jo ikke en sekskant. En fiber, det ser jo det er stadigvæk sekskanter, så er der sådan nogle. Begynder jeg at få billedet af, at det simpelthen er kompliceret at bygge sammen på kryds og tværs og alt muligt. For at vi skal kunne fordøje det, så skal vi have kravlet alle de her bindinger over på det der, sådan så det ligger som en fri sekskant, ellers skal vi ikke optage. Er det nemt eller svært, tror